Goddag og velkommen til dette forsøg med Tobias og min kameramand Christian. I dag vil vi gerne fortælle jer et forsøg omkring bølger, omkring hvordan vi skal forklare bølger og alt sådan noget. Hvis vi prøver at gå herover en gang, så kan vi se en frekvensgenerator. Det den gør, det er, at den sender hertz. Den sender strøm igennem her, og får simpelthen højtaleren her til at bevæge sig op og ned. Kan I se her? Og at den bevæger sig op og ned, betyder egentlig, at den snor, mig og Christian har spændt på, den bevæger sig op og ned over til her, hvor kommer herover. Her kan I se, at den er spændt, og hernede kan I så se et lod, som holder selve snoren eller strengen, som vi kalder det, fuldstændig stramt, og gør, at den kan bevæge sig. Hvis vi prøver at kigge på den her, så kan I se, der står 4 hertz gange 10. Hvis vi skruer på den her, ændrer selve højtaleren sig, og gør egentlig, at den bevæger sig 4 gange i sekundet, da den kun står på 1. Det herovre er, hvad vi skal gange med, når den står her. Hvis vi prøver at skrue op på 5, kan I se, at den går lidt hurtigere. Vi kan prøve at skrue op på 10, og I kan se en klar og tydelig forskel. Hvis vi så prøver at skrue den op gange 10, 10 gange 10, det giver 100, så er det måske lidt svært at se. Men hvis vi prøver at kigge på den her, så kan I se, at jeg tror ikke engang, eller vi kan ikke engang se, at den bevæger sig. Men jeg kan mærke det. Og man kan nogenlunde se, at den kører rigtig, rigtig hurtigt, den her. Hvis vi tager og forklarer lidt om bølgelængder, så er en bølgelængde, det er, hvis vi prøver at skrue ned her, det er lidt svært at forklare nu, når den kører på 100 hertz. Jeg skal ned på, skal vi sige, 30 hertz. Så kan I se, at den tydeligvis har ændret sig, selve snoren. Og hvis vi prøver at forklare noget om bølgelængder, så er det egentlig, at vi har buen her, og vi har starten her. Hvis vi så går op og ned, når den så er på vej op igen, det er én bølgelængde. Én bølgelængde. Hvis den her bare har gået op og ned her, så har det været en halv bølgelængde. Her har vi så en stående bølge, og man kan se, at den er stående, fordi den bevæger sig ikke nogen steder. Her kan vi se buen på bølgen. En stående bølge, den er stationær, det vil sige, at den bevæger sig ikke i nogen retning. Den går bare op og ned. Når strenge svinger kraftigt, siger vi, at der er resonans. Og de frekvenser, hvor det sker, kaldes resonansfrekvenser. Hver af de her resonansfrekvenser, de svarer til en tone, og disse toner kalder man partialtoner, altså de toner, man kan høre. Ja. De 3 første partialtoner ser vi her på tegningen. Den første her er en halv bølgelængde, og kalder vi første partialtone. Det er også den, vi kalder grundtonen. Den anden partialtone er en hel bølgelængde, og den tredje partialtone er halvanden bølgelængde. Her har vi guitaren. Vi vil gerne fortælle lidt, eller jeg vil gerne fortælle lidt om den. Vi kan starte med at forklare lidt om, hvordan sådan en virker, og hvordan vi får toner ud af den. Som vi kan se her, så den tykkeste streng, den giver den laveste frekvens, og derfor den dybeste tone. Den tyndeste streng giver den højeste tone, altså den højeste frekvens. Det tyder på, at der er en sammenhæng mellem tonehøjden og strengens tykkelse. Det, der betyder noget, er strengens masse per længde, og de tykkeste strenge har en større masse på længde end de tynde. Hvis vi spiller på en streng og samtidig drejer på strengens stemmeskru, dem her, altså den her drejemontering for enden af guitaren,
så kan vi høre en sammenhæng mellem tonehøjden og strengens spænding. Når spændingen øges, bliver tonens frekvens altså højere. Når guitaren er stemt, så kan vi ved at spille på strengene, også kaldet slå strengene an, spille 6 forskellige toner. Men det kommer der jo ikke meget musik af. Så hvis vi sætter en finger i et af båndene på gribebrættet her, så kan vi ændre længden af den del af strengen, som svinger, og vi kan høre, at tonehøjden dermed også ændres. Når strengene gøres kortere, så stiger tonehøjden altså. Ved at placere fingrene forskellige steder på gribebrættet, kan vi egentlig spille mange forskellige toner. Der findes mange forskellige typer af guitar. Der findes elektriske, der findes akustiske og halvakustiske. Til fælles har de, at de alle sammen normalt har 6 strenge af nogenlunde samme længde, men med forskellige tykkelser. Strengene er spændt ud over et gribebræt, hvorpå der er en række bånd, altså strenge. Øverst er guitarens hoved med stemmeskrueren, hvorved man kan justere spændingen af hver enkelt streng.